Retsforbeholdet betyder, at Nordico ikke kan gøre brug af kontosikringsordningen. Kontosikringsordningen er en ordning, som gør, at en kreditor kan anmode om at få fastfrosset midler, som står på en debitors konto, når der er tale om lande inden for EU. Et ja til folkeafstemningen vil betyde, at det vil blive billigere og nemmere og hurtigere både for Nordico at inddrive krav af grænseoverskridende karakter, og det bliver billigere for vores klienter.